I died. Yes, join us. Yes, what are you doing? What is this? يوسف بلعب بلعب ابوك خليك يفتح تلعب. ماشي خليك على بايديك. ماما Mommy, know what? Zooma. Ja, joh. Ja, alla spelar det. Är du på? Ja, men den dör. Den kommer bara till. Den har bara sån hela tiden. Du där! När det Nej, kommer. jag känner tack. خلصت يا عم. روحي بدل ما تقطع علينا هتفضلي كده عارفه وتنسيني. You see your stomach again. Again. Jag vill gå på. Kan jag gå?
Skal du spille mere? Jeg skal lige på at komme til mig. Jeg joiner dig igen. Har du en blå eller rød hold? Ja, blå. القلبة اللي هي شربناها ده الفيتامين الملح اللي بحكي عنها فهمتي؟ Rød eller blå? Jeg er blå. كيف جبنا لك إذا بقى أنا أحكي مع أسماء إذا بقى أسماء تاكلي هيك لأمك تروحي عندها بعد ألوان؟ ألوان؟ Jeg vil også prøve. Den er bare tryk K. Du behøver godt trykke sådan her. Hvor er du? Er du på blå hold? Nej, jeg er på rød. Er du? Nu ved jeg ikke, jeg er på blå hold. Du er på blå, jeg er også på blå. Kan du se mig på? Nej. Er det dig? Nej, det er det. Hvor rød? Ja, vent, jeg fandt dig. Du er lige her. Hej. Vent, hej. Der er noget med den årsko. Mormor. Hvor er der røde mennesker? Det ved jeg ikke spørge mig. Der er røde mennesker lige herovre. Der er mange røde mennesker herovre. Du er nødt til at komme. Jeg ved det, der er nogen, der skal så noget? Men der er ikke nogen røde. Jo, der er. Der er mange røde, jeg mener, der er mange røde. Der er en, der er en bacon, der prøver at skyde mig. Bacon? Jeg blev... Okay. Er det ham, som der har skudt dig? En bacon. Bacon? Okay, det er også det, det er så sjovt. Der var kun 3 venner. Jeg har 9 venner. Bla, jeg hader det. Du finder stadig. Ja. Vi skal